det er 25 til mig. Ja, du er 20 knapper til dig. Hvad var det, du skrev igen? 20% tilbage, når jeg har vundet det hele. Ja. Og 5 jeg rammer. Ja, tak. Præcis. Lige præcis. Og det fatter du. Første gang, jeg tror, den er en cool skole i hovedet. Ja, ja. Snak med. Ja, det håber jeg fandme fuldt. Ja. Stik sig med. Tak. Stik sig med. Undskyld her. Ja, har lige nogle penge, de kan undre. En 20'er. Måske bare en 5'er. Det vil være rigeligt. Bare til en kop kaffe eller noget. Fandme er fat i ham Ronny der nu. For helvede, ham der Ronny der. Ved du hvad, jeg snakker med dem nede på hjørnet der, ikke? Jo. Han skylder stadig penge. Skylder stadig penge? Det er kun også mere. Vi gav ham da penge sidste gang. Ja, men det er jo, han spillede lort op, mand. Han er fucking færdig nu. Men prøv at han er fucking færdig. Skal jeg have fat på ham? Ja. Skal jeg så meget fat på ham? Men spørgsmålet, hvad vil vi lige få fat på ham, mand? Så ved jeg det... Det er chefen. Hvad så, chef? Er han på havnen? Okay, vi ordner ham lige. Han er sgu da derhen, mand! Det er ham! Det er fandme ham, mand! Det er ham! Ja, din lille luder, mand! Du ryger fandme i havnen! Kom ind med dig! Kom ind! Kør! Hvad? Færdig deroppe? Så utrolig, mand. Fucking havneluder, mand. Nej, den er 12 senere. Glem alle gange, mand. Eller lege, mand. Det her, det er for nemt. Fuck you. Smadrer ham fuldstændig, mand. Skal ikke tro, vi ikke er vant til det her. Det er noget, vi har med at gøre hver dag. Hvor meget du skylder? 25. Det her er en formsag. 25. Jeg tror, du skylder 25. Lad være med at spille dumt nu. Du ved godt, hvad du skylder os. Kan du fatte det? 25. Nej, du skylder os plus 5. Hvad fandt det, eller hvad? Hvad? Jeg har dem fucking ikke. Det er de fucking ligeglade med. Ja! Hvad så, mand? Giver du os de fucking penge? Kan du fatte det? Jeg er til hjem til dine fucking lorteforældre og få dine penge. Vi skal bare have dem nu. Kan du fatte det, eller hvad? Det er fucking idiot. Hvad helvede er du der, mand? Hvad? Jeg har noget liv tilbage efter den her tur. Hvad er det? Vel, vi kan nemlig det. Hvad fanden er det dig, mand? Har du penge, eller hvad? Ja, jeg har det. Kom med den, fucking gang med. Jeg siger det. 2 sekunder. Fuck dig, mand. Fuck dig, mand. Ud med dig. Fik penge. Godt, ja. Så er nogle penge, du skal have. Det er sådan noget, der skal have, mand. Kan du fatte det? Hjælp! Politik! Hjælp! Skynd dig! De slår ham ihjel! Han er lige heroppe! Mafiaen, de slår ham ihjel! Kom så! Det er heroppe! Lige heroppe! Hurtigt! Skynd dig! Førstegangen for træet! Skynd dig! Det er stadig noget! Skynd dig! Det her! Det her! Skynd dig! Chance! Kom med de penge nu! Du bliver der! Vend op! Hvad sker der her, mand? Hvad fanden sker der, mand? Sig stille! Psykologisk, hvor er du henne, mand? Jeg fandt de her inde på gulvet. Det er min. Tak. Og så vil jeg ikke se jer sådan et sted her igen. Så følger det lige ud, og så er det din frihed. Tak. Ja. Yes, frihed.